Du lever og har det godt og bor et sted på Sjælland. Du hænger ud med dig selv. Du bliver mere og mere interesseret i almindelige mennesker. Du bestiller billetter til næste forestilling. Du sidder på et værtshus med askebær og nikotinen, der hænger i væggene og i gardinerne. Du skriver ikke til skuffen, fortæller du til dem, der gider lytte. Du er ikke kyniker, ikke melankoliker. Du er lokal i dag. Du har ingen indsigelser, ingen tilføjelser. Du skriver lister og krydser dem af. Du bor på nøjsomhedsallé. Du har aldrig fået en uddannelse, aldrig en studiegæld. Du er ikke skuffet, for du havde aldrig illusioner, siger du kægt. Du omtaler dig selv i anden person ental. Du trænger til ikke at formulere dig. Du tilbringer et par dage i Jylland. Du taler ikke i negationer. Du er sjældent kort for hovedet. Du har sjældent kendt bedre dage. Du er herreløs. Du tænker ikke på diagnosen. Du bygger et hus fra skorstenen og ned. Du er ikke en Jesus. Du må lære at leve med det, livet. Du holder, hvad du lover, ingenting. Du frygter ikke recessionen. Du kan til stadighed undre dig, og det glæder dig. Du synes, familien er det uhyggeligste ord i sproget. Du ændrer hele tiden mening, og nu har du gjort det igen.